protect me. Kom så, der er meget. Hej. Jeg har fået nyt hår, alle sammen, der kender mig. Ja, jeg også. Nå, du har ikke. Se. Jeg har bare fået min mobil. Skråt pandehår. Nå. Ja. Okay. Min er ærgerlig. Vi skal se noget sjovt. Nu kommer jeg til, at vi skal se noget sjovt. Prøv at se her. It's time. Ja. Prøv at se ens ansigt. Hvor er du underlig. Hvis synes jeg er underlig, så ser vi det her foto. Det er fordi, det er jo sådan, mit hår skal se ud. Det er mig fast i min t-shirt. Jeg har bidet i din kæft. Ja, du rykket helt til webcam. Det gør ikke engang ondt. Ej, du rykker til webcam. Det falder ned. Det gør sgu da ikke. There is no need to protect me. Kan du ikke sige det fint nok nu? Du skal ikke lade mig trøje. Det er altså det samme. Klar, hvor fint det der. Nå. Ej, du tror. Ja, det er sådan. Fyldt med sav. Hvad tror du ikke, det er min trøje er? Den var helt våd. Den er ikke våd. Nå, det føles bare sådan. Hej. Tunfisk. Der er noget i næseborene. Ej, jeg er noget i næsen. Det blæser i Amsterdam. Er den ikke sød i min mors? Ja, hej.